dag vil jeg lave en lille info-afspilning, eller hvad man kalder det. Jeg regner med, at jeg bare skal snakke om, hvornår der kommer videoer og alt sådan noget der. Så seriøst, jeg håber, I vil blive ved med at subscribe. Hvad hedder det? Jeg tænker, jeg kommer i hvert fald til at lave noget med noget Call of Duty Ghost, hvad hedder det, Team Fortress, Minecraft, Black Ops, tror jeg, Final Fantasy 38 og alt sådan noget der. Hvad hedder det? Og Skrub Gaming, eller Skovbræmmer, han hedder Skovbræmmer på YouTube. Det kommer jeg også til at have med i nogle videoer, så det bliver rigtig hyggeligt. Han har blandt andet også en rimelig god YouTube-kanal, mener jeg, som den også kommer ind på, og alt sådan noget. Men håber I